Så har vi alle fået kyllinger. Okay. Ja, det er et stykke tid siden, som I kan se. Men et stykke tid siden er måske ikke så lang tid siden. Og det herovre, det er så moren. Hun har haft brækket ben, så derfor har hun fået det af endelig. Det ligner et spøgelse. Helt seriøst, det gør det. Look. Men det her, så har hun fået en grave på, for hun ikke slikker i det. Og så det her, det er den nuttede lille dreng. Det her er den anden pige. Hun kan rigtig godt lide den. Rigtig, rigtig godt lide. Ja. Og lege rundt. Sammen med hende her. Hun er også rigtig nuttet. De her to, de er nok dem, der leger allermest sammen. Gab. Drengen, han leger ikke lige så meget, men er så nuttet. Så vi har jo store problemer med affald. Ja, du ved med at slå. Au. Nå, men ja, jeg vil bare lige vise vores killinger. Nå.